Velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, og vi er nede ved Hyrdehøj Atletikbane. Men vi er faktisk blevet inviteret af Roas Atletikklub til at komme ned og se den prøve at slå den verdensrekord, vi slog her i sidste video, hvor vi lavede 100 meters kravling på... Du må godt bare komme forbi. Hvor vi lavede 100 meters kravling og lavede den i en uofficiel verdensrekord på 42 sekunder. Og jeg tænker egentlig bare, at nu stopper jeg med at snakke, og så følger vi med ind og ser, hvor mange der egentlig er, der er kommet op. Jeg havde regnet med, at I har taget en enkelt mand til at slå den, men det er simpelthen hele holdet, der skal prøve. Selvfølgelig er det hele holdet, der skal prøve. Og så også en, der skal ned i kostyme. Ja. Fordi altså, hvor svært kan det være 42 sekunder? Ja, altså det sagde jeg også, da der stod 55, men det klarede jo fantastisk. Ja, ja, jamen det var godt. Ja, hvad har I? Har I at måleudstyr det hele med til at måle korrekt op? Og... Ja, det har vi også. Ja, for min den var sådan lidt sløs, og jeg kravlede bare lige i kanten af banen. Jamen det er også fint nok, det vil vi også gøre herovre. Ja, inden på græsset. Så, ja, så længe den er uofficiel, og vi ikke har Guinness repræsentanter, så går den nok med. Ja, ja. Det er godt, jeg er ikke skal ind i den. I hvert fald varmt. Planen i dag, det er, at vi slår verdensrekorden. I hvert fald minimum halvdelen af os nakker hans rekord. Ja, der skal jeg i hvert fald have nogle Kleenexes. Og så giver vi ham noget Kleenex bagefter. Rufus, han har også udfordret sig. Rufus, han bliver også prøve bagefter. Skide godt, skide godt. Så sådan er det. Så skal vi varme en lille smule mere op med, at... Nej. Vi tager en lille smule mere opvarmning herover, så laver lige nogle koordinationsøvelser. Og så går vi lige over i solen, og så kan I få lov til at, stiller mig her. At varme kravlingen op. Og så prøver vi bagefter i to eller tre heats. Er I klar på det? Okay. Yes, yes, go for it! Nej. Jeg kan også godt måle op, at det var 120, ikke? Jo, men det er sådan set lige meget de der 38 sekunder. Så, det er alt det, så du skal fritages for kravling? Ja, tak. Hold kæft, en lamp. Hvad er det for nogen, du træner, Jesper? De er bare realistiske. Nå, okay. Jeg kan godt forstå, at du er nervøs. Ja. Jamen, I har nogle fremragende atleter. Selvom det. Den ene har brækket begge knæ. Men... Og det er verdensrekordholderen. Jonas, ham vil vi gerne lige have, at han viser jer teknikken, så at I ikke snyder. Fordi så begynder han at græde rigtig meget. Ja, ja. Men det Jonas, vil du ikke lige vise atleterne, hvordan man skal gøre det? Det kan jeg godt. Start i hunden, og så er det ellers bare at kravle rigtig langsomt. Ikke hurtigt. Rigtig langsomt. Okay. Og knæene skal være i jorden. Okay. Vi laver lige et forsøg 20 meter. Drenge, er I klar? I går bare ned på knæ. Og så ned til næste linje dernede. Er I klar? Go! Ned på knæ. Altså så I, hvordan han bare fløj? De kravler også hurtigt, dem der. Hvor har vi favoritten henne? Rød trøje. I kan også skrive jeres favorit ned i kommentarfeltet. Altså, jeg er så selvsikker, så jeg sætter 100 kroner på højkant til ham, der snupper rekorden. Eller hende. Ja, tak. Non-binær, tak. Er der mobile-penge? Du får 1000, hvis du slår den. Okay. Nej. Stop, det sagde jeg. Det er optaget. Det er optaget. 1000 kroner til Cecilie, hvis du... Eller hvad er det? Sille, hvis du gør det. Du er Silje. Det var heller ikke det. Nej, ikke så meget længere. Nå, det er en hvide linje. Ja, den her vej. Det er sådan. Pladserne. Sæt. Go! Ja, vi kører! Hold kæft! Hvad laver ham der? Hold kæft, hvor er de hurtige! Lav, kom nu! 10 sekunder! Hold kæft, hvor går det stærkt! Nej, der er ikke kun gået 10 minutter! Der er gået 14 sekunder! Nej, den bliver smadret! Kom så! Nej! Ikke så hurtigt! Kom nu! De er travlt! Nej, de er færdige! Kom nu! De er færdige! Kom nu! Kom de 10 sekunder! Stop ham! Skal jeg lave en herretakling? 10 sekunder, kom nu! Skal jeg lave en herretakling? 10 sekunder nu! Kom nu! Ja! Den dropper han! Hele vejen! 6! Kom så! 4! 3! Kom nu! 2! 1! Hele vejen! Altså jeg vil sige, hold kæft, hvor startede I hurtigt ud. Hvad sker der? Efter 10 sekunder var I næsten halvvejs. Det var sgu det, jeg sagde, mand. Ikke så alt stort. Hvorfor holdt I den ikke det sidste? Ja. Det gik fucking hurtigt. Det gjorde det. Er du sindssyg? Jeg troede, jeg de havde sige, Malte, du slog den gamle rekord. Ja, den gamle officielle verdensrekord. Ja. Er du sindssyg?
Ej, hvis vi kunne holde det 10 sekunder længere, så havde han været der. Det er det, jeg siger. Jeg havde jo også jeg havde stof på benene. Ja, ja. Til at starte med kravlede vi derinde. Hæft, det gjorde. Ikke noget mere at tage den. Jeg kan godt, altså det store smil du har på munden. Jeg ved, I lægger planer. Jeg tror en af jer fire, I tager den. Der er mine penge. Pas på med at starte ud for hurtigt. Det er bedre at have et negativt split. Sæt. Go! Kom så, Pia! Ja, det er super godt, Pia! Kom så! Sofia, keep it up! Så langt vi kan! Jeg har sagt, du... Ja, hun har ikke startet på hurtigt. Nej, det er i orden, Pia. 20 sekunder! Hvor går det hurtigt? Kom så, så spurter du. 30 sekunder, kom så! Nu spurter du! Ej, hun tager den. Den bliver smadret. Kom så! Ej! For satan! Så er det nu. Ej, det er godt. 45. Elva, okay, du skal se, om du kan slå den gamle rekord. 5 sekunder, kom så! 5 sekunder! Ej, hun slog også verdensrekorden. Du slog også den gamle verdensrekorden. 54-38. Kom så, Pia. Kom til sidste. Kom så, Pia! Kom så! Det er godt, Pia. Jeg slog den altså også. Vi mangler to hele vejen. Så spurgte hun. Hele vejen forbi mig. Og sådan, super. Vi har simpelthen fået deres maskot til at komme herud, og så prøve at se, om man kan nappe rekorden til klubben. Det sker ikke, men det var meget sjovt. Nu lige prøve en gang, og lige varme op, Rufus. Se om at hovedet ikke er for meget varmt. Er klar? Det bliver eddermame varmt. Ja, du skal bare lige prøve. Jo. Den skal han bare holde hele vejen. Det. Okay, drenge. Det er husk på, at Jonas han har udlovet en præmie på 100 kroner, hvis I slår ham. 30.000. Hvis vi slår. Jeg har faktisk glemt. Ej, 100 kroner på højkant, hvis I tager rekorden. 30.000, siger vi. Shit. Pas på, I ikke gør det for hurtigt i starten. Pladserne. Sæt. Go! Der er 20 start, Alvin. Det er fint nok. Han tager den. Hele vejen. Pas på tempoet. Hey. Kom så, drenge. Hele vejen. Kæft, hvor går det hurtigt, jo. Kom, Ove. Kom så. 100 kroner. Hvem vil ikke vinde 100 kroner? 20 sekunder. De er halvvejs. 20 sekunder. Ej. Og det er en head-to-head også, oven i købet. Ej, I lagde for hårdt ud, dreng. Ej, de stikker af nu. 30 sekunder, det er nu, I skal sprinte. Så er det nu. Nej! Ja, 7 sekunder, I kan godt sprinte. De har lagt for hårdt ud. Ej, den står desværre ikke. Kom nu, til sidste, kom nu. Du kan slå den gamle rekord. Kom nu. Og go. Der. Og Rufus, han er i mål. Hvad kommer han egentlig tiden på? 2 minutter. Ja. Det blev 23 på Rufus. 1.23 på Rufus. Jeg holdt den stadig. Du holder den respekt. Og min 100 kroner. Og din 100 kroner. Du tager noget. Jeg tror faktisk, det var mine. Det var da flot. Tak. Må jeg få den tilbage igen? Værsgo. Ja. Der kan man bare se. Med respekt for... Ja. Det var alligevel hårdt. Det var hårdere, end det så ud til. Ja, og jeg er glad for, at jeg ikke skulle igennem helvede en gang til. Ja, men altså, vi udfordrer jo igen her næste onsdag. På onsdag næste uge. I 100... Nej, hvad er det? 4x100 meters burger... Burgerstafet. Stafet challenge. Og der vil atleterne jo lige som opvarmning lave den her igen. Gør det? Ja. Og må du være, så gør jeg det. Og så kommer jeg ud, og så laver jeg også kravleren. Ja, det er super. Godt kravle, Rufus.
Du klarede det i 2 minutter, og du har en våd hånd. Så ja, så ses vi onsdag. Ja, det gør vi. Det er i orden. Vi ses, Jesper. Ja, det gør vi. Hyg jer. Burpees. Ej, jeg skal ikke lave burpees. Kom, 10 stykker. Hvad er det for noget? Det er reglerne. Det er sikkerhed. Vi tæller. Ej. Det er ren og skær sikkerhed. Man går ikke over for rødt, selvom der ikke er nogen biler. Det gør jeg altså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ja, sådan. Sådan. Men så lærer man det. Så gør jeg ikke det igen. Det var kun 8 kvart. Det vidste jeg ikke var en regel, faktisk. Det var med de burpees. Det var så alt for den her gang. Og så er der ikke andet for at sige, at vi ses bare næste tirsdag. Farvel. Farvel.